Goddag og velkommen til Kiosk Auto. I dag skal jeg se på lidt af de dele, jeg får bestilt til min nye SMX. Jeg har måske set det nye profilbillede på YouTube. Ja. Se, som I kan se her, det er en karburator. Det var godt nok den gamle, så den har jeg ikke rigtig noget med det her at gøre. Og så har jeg fået renoveret lidt det her. Det var bøjet det her op på et slag, og så var den knækket herinde. Jeg får lige. Nå, men nu til delene. Et nyt gaskabel, det andet det var flosset hernede i enden. Ja, så har vi fået os en ny krumtop, fordi moden den har svinget sig ud og lavet en kæmpe lang ledning. Kan jeg lige demonstrere lidt bagefter, hvordan det så ud. Ja, så har vi 1 simring, 2 simring, 3 simring, 4 simring, 5, 6 og 0. Og så har vi en racing membran, et par klistermærker for spillet. Og så har vi et komplet pakkesæt. Ja. Nu vil jeg lige vise, hvor den var. Som I kan se, så er det her svinghjulssiden. Ja, så til med jer. Der er faktisk ved, hvad I laver. Ja, vi hensyder til dig lige nu af min pakker. Den har svunget sig ud her, og så har den lavet sådan en kæmpe lang rille sådan her rundt. Så det duede jo ikke. Så nu har jeg købt en ny. Så skulle det jo virke igen. Jeg har aldrig nogensinde haft den startet, mens det har været min. Men den har et karmocylinder på. Ja, det er 73,5 kubik. Og det skulle være noget af det vildeste, man kan få til sådan en. Så, altså, som I kan se. Style Pro. Nok nemt at sige sådan der. Style Pro. Style Pro. Style Pro. Alt i alt 50% af motoren er Style Pro efterhånden. Har jeg kendt de Style Pro. Damn, Speedline. Fortæller ikke, der står Style Pro. Mor. Nå, men det var så denne unboxing video. Vi ses igen en anden gang i Kiosk Auto.